Nu er det at tage gaflen ned. Og så gå videre. Timetæller har du haft. Hydrauliske funktioner. Du har løftet op. Og hvad er der så mere? Og det er lidt. Bremser. Se. Hvordan tjekker vi håndbremsen? Sådan. Og hvad så? Så det bliver lidt frem. Okay. Så kan vi se. Ja. Det kunne være, den kører. Okay. Det skal prøves i begge retninger. Ja, og så skal du prøve at bakke. Ja, okay. Fint nok. Neutral igen. Så skal vi bruge driftsbremsen. Hvordan gør vi det? Driftsbremsen. Ja, pedalbremsen. Hvad er det? Driftsbremsen hedder det. Fuld. Hvad gør du så? Kører. Kører og bremser. Bremser. Bakker og bremser. Bremser. Okay? Pas lige på gaflen, så de er højt nok op. Kom lige hårdt bremser, jeg skal se. Ja, men du skal lige have gaflen. Ja. Sådan. Okay. Pas på, hvor meget skal bremse. Lidt frem, og så brems. Ja. Og så bak. Ja, det er fint. Okay. Så kan du tage håndbremsen tilbage. Og så ser vi på sæden. Hvem har en sæden? Det er det her. Signatur, det er din underskrift. Okay. Altså, det er bare for at vise, at det er dig, der har kontrolleret kontrollen. Man er nødt til at vide, hvem der har. Okay. Du skal bare, når du er ved at lære noget. Ja, fint nok. Er det koldt? Ja, koldt. Hvad så? Hvad er næste punkt? Kig på sæden. Styring. Gud. Støn. Den er det der med. Styring. Ja. Prøv at styre lidt. Ja, den reagerer i hvert fald. Er der noget slør? Nej. Slør, hvad? Der er nogle Hvad betyder slør? Der er nogen, der ser millimeter. Ja, vi har jo snakket om slør. Men det kan vi jo sagtens snakke om igen. Hvad betyder slør? Ja. Ja, det er noget med... Du har 5 lov til... Hvad? 5 centimeter. 5 centimeter, ja. Okay, sylier. Det er så som bil jo. Ja, okay. Ligesom bil, ja, med mindre Det er slå, det betyder så kan du se slå. Men det er rigtigt. Men du prøver at dreje rattet, og så ser man, hvornår hjulet reagerer. Ja. Og det skal reagere inden for 5 cm, Ja. at man drejer rattet. Så man må maks dreje rattet 5 cm, ikke? Ja. Der er lidt slør, ikke? Det vil sige, der er lidt luft, hvor der ikke sker noget. Så det er noget, man kan måle herfra, ikke? Vi har en pind her, ikke? Og så ser man så... Nå. Og allerede efter 3 cm, så begynder den at reagere, ikke? Okay? Det er ikke noget, der... Det er ikke noget, der... Jeg står bare der. Ja. Men det er ikke... Det er selvfølgelig ret i en container, ikke? Men det er ikke noget, der er påkrævet. Nej. Så jeg vil sige, at jeg har været meget glad for at have lys inde i containeren. Ikke? Har været længe skiftet. Nå! Så er der noget punkt til sidst. Du ser på hele siden her. Står der husk, Kæder. gafler og kæder. Så du går lige rundt og kigger på gafler og kæder. Gafler og kæder. Gafler? Så må vi lige slidt op til en helt præcis. Nej, det skal du ikke tænke på. Okay. Du skal så set bare tænke på, om de er i orden, om de er hele, om de sidder godt. Virker gaffellåsen? Ja. Ja, den sidder fast. Og så kæderne, kigger vi lige på kæderne lidt her, ikke? Ja. Sådan lidt. Og
orientering, ikke? Det ser jo meget pænt ud. Og hvis man så... kan vi lige passe lige på, nu kan jeg lige løfte. Ja. Det er jo meget bedre med en god arbejdsstilling. Det vil sige, skal vi arbejde med gafler, så tager dem op i en ordentlig position, hvor man kan... Ikke også? Så hvis I skal rykke de her gafler her, så er der en lås her, I skal åbne. Sådan her, ikke? Og så kan I... Så kan du flytte gaflerne ud. Hvis du har noget stort gods, ikke? Så kan du så ændre position. Det du gør, det er, at du bare låser igen, og så prøver du at skubbe den på plads. Så kommer der et klik. Sådan. Den låste den. Ikke? Den låste den. Nå, men vi kan også snakke lidt om gaflerne her. Hvad er gaflerne for noget? Hvad er det for nogle? Hvordan er de monteret? Jo, de er klomonteret. De kører på den her bane her på slæden her. Og det vil sige, at den øverste den går ned her, og den nederste den går op her. Så siger man, at det ligner nogle klør, eller en klo. På den måde, ligesom en fugl har, ikke? En klo. Og så kalder man det klomonteret. Det er den mest almindelige form. Den er billig, og den er god, fordi du kan regulere. De andre, de sidder fast, ligesom på gaffelstableren. De er svejsefast eller boltefast. Og så er den dyre variant, hydraulisk gaffelindstilling. Det er klart, den er dyrere. Der skal mere hydraulik og slanger og ting og sager. Mekanik, ikke? Gaffelhalsen. Vi snakker meget om gaffelhalsen. Det her, det er en lodrette del af gaflerne, som hedder gaffelhalsen. Og godset skal helt ind her. Fordi vi måler tyngdepunktsafstanden fra gaffelhalsen og ud til godsets centrum et eller andet sted her, ikke? Så det er ret vigtigt. Bare 10 cm, det kan betyde 100 eller 300 kilos forskel. I kan selv gå ind og se på diagrammerne. Så det er jo ret vigtigt. Ja, det er også lidt kapacitet, så hvad det kan. Men det vigtigste diagram, det har I her. Her har I diagrammet. Hvad er det for et diagram? Hvad hedder det? Gulddiagram. Hvad? Nej, det var den anden, jeg også sagde. Eller? Kurvadiagram. Push. Hvad er det for et diagram? Og hvad er maksimal løfteevne? Maksimal løfteevne... 3, hvad er det? Det er godt forstået. 3000. Den holder værk, det kan da ikke holde noget. Det kunne være et omlægsskilt. Det kunne da godt minde om den der. Ja. Det er rigtigt. Hvor mange kilo? 3000. 3.000? Er det den? 3.000? Eller den der, den? Nej. Maksimal løfteevne? 100... Nej. Der er ikke skilt den der maksimal løftene. Den er 3000. Det er løftehøjde. Okay. Kilo? Kilo, det er herinde. Kun... den er lidt en højde her. 1375. Ja. Og for at være helt sikker... Hvis der er noget i tvivl om, så skal I bare spørge mig. Jeg vil bare spørge Ulla. Okay, var det der. Get that diagram. Og ved I hvad? Hvis man vil være helt sikker, så finder man tyngdepunktsafstanden. Den mindste tyngdepunktsafstand giver maksimum vægt. Ikke? Så I går bare herop. 13. Ja. Get that diagram. Kasse. Boks. Ja, dog. Kassediagram, ja. Okay.
Der er pause nu. Det har der været for længe. Men der er et sidste skilt herom. Prøv at komme herud måske. Der er et sidste skilt. Hvad betyder det? Det skal serviceres i marts måned. Det er lovpligtigt. Lovpligtigt eftersyn. Lovpligtigt. Eller hovedeftersyn, men det er lovpligtigt. Det er marts måned, der skal serviceres. Den er service, det Ja, det er kontrol. kontrolbil. Det er så hver 12. måned, ikke? Ja, det er marts måned i år. Og næste år, Hvad er det navn, det siger service, forstår du? Hvad sagde du det? hovedeftersyn. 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 Ja. Og det er lovpligtigt. Det står så i henhold til Arbejdstilsynets bekendtgørelse. Bla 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 bla. Det er så lov det her, ikke? Der koster sådan en frugt. Det kan vi da. Og der er nogle firmaer, der leaser dem i stedet for at købe dem. Ja. Det gjorde Samsung der meget. Okay. Jo. Så slap de jo for at tænke på service, ikke? Ja. Alt muligt. Og udgifterne. Ja.